Snakke mere sammen. Dem har vi lidt generelt kommunikation. Vi har og det er egentlig lidt det, der snakker vi for eksempel om det der med at bestille tøj. Det skulle godt være, at der var nogle ting, vi havde i gang i noget med, at man kunne lave en fælles aften, hvor at bestyrelsen har jo det, når man kommer en der. Men hvis det bliver en, så er det mere større, hvor vi er flere, der er med. Sådan lige der, hvor der er gymnastik i Grønland, der kunne jeg jo sagtens stå herovre den tid, og så er der gymnastik, men det gider jeg bare ikke mere. Der er simpelthen pres på i timer. Synes jeg, der skal være en rød tråd til vores tilbud, som rammer både børn, deres livsofficerer, børn og forældre, så kunne jeg godt tænke mig, at man skulle have motion for børn sidste sommerferie. Ligesom vi havde tidligere, måske ikke her, men fodboldskole kender de fleste. Men i stedet for at være fodboldskole, som er begrænset, når vi er sådan en lille by, så hellere kalde det en motionsuge. Og så ligge den sidste uge i sommerferien. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi havde sådan en frihedsdag en gang om året, hvor man, som hvis man er ny i byen, eller man bare ikke har været en del af det frivillige arbejde, og man kommer ud og hører, hvad man har mulighed for at deltage. Så kunne jeg godt tænke mig, at der var et husdagskort, som gælder for alle aktiviteter. Fordi også det du sagde, så er jeg skrevet stadigvæk på gode traditionelle arrangementer for børn. For eksempel, vi har et sidste år, der kommer et nyt